til. Vi har holdt 26 pressemøder om corona her i Spejlsalen, og det kan være svært at skelne dem fra hinanden. Men fælles for de fleste af dem har været, at vi har talt med alvorstung mine og har haft svære budskaber med. I aften kan vi begynde at sænke skuldrene og begynde at finde smilet rigtigt frem igen. For i aften og i dag er en milepæl. Vi står her med en utrolig god nyhed. Vi kan nu fjerne de sidste coronarestriktioner i Danmark. Fra den 1. februar om ganske få dage, så vil Danmark igen være åbent. Helt åbent. Det markerer en overgang til en ny tid for os alle sammen. Under pandemien, der har vores tålmodighed og vores udholdenhed og vores sammenhold som danskere, der har den været testet. Og i dag, der kan vi sige, at vi bestod. Vi er klar til at træde ud af coronaens skygge. Vi siger farvel til restriktionerne og velkommen til det liv, vi kendte før corona. Pandemien er her stadig. Men med det, vi ved nu, så tør vi, der står her, tro på, at vi er igennem den kritiske fase.